Ja, i den her video, der vil jeg prøve at fortælle, hvordan forældre kan hjælpe deres børn, når de skal læse, når de har en tekst for, eller de har fået en bog med hjem fra skolen eller fra biblioteket. Det er altid vigtigt, at de bøger, som børn skal læse, er på det niveau, de er på. Det vil sige, at de skal kunne læse faktisk selv 9 ud af de 10 ord, der er. Så det er meget vigtigt, at de ikke får bøger med hjem, som er for svære. Men når det så er sagt, så forældre er meget, meget vigtige hjælpere i det at få barnet til at kunne lide at læse. Vi er selv rollemodeller, så det vil sige, at hvis vi viser, at vi rent faktisk godt kan lide at læse, og vi synes, det er sjovt, vi kan også lide at skrive, så bliver vi rollemodeller for det. Og det modsatte er også gældende, at hvis vi ikke kan lide det og synes, at det er kedeligt at læse og skrive, jamen så vil vores børn sikkert ret hurtigt tænke det sammen. Så det er vigtigt, at vi er positive rollemodeller. Der er 2 måder at læse eller man kan læse for sine børn, det vil sige, at man læser en historie op for barnet, hvor barnet får en oplevelse af det at høre en historie. Det er en ting, men noget andet er, hvis vi træner læsning, altså på det niveau, hvor barnet er, de har en letlæst bog med hjem, så kan man starte med at kigge på forsiden af bogen og se, jamen, hvad er det her egentlig, den her bog handler om, og hvad hedder bogen. Så går man videre ind og kigger i teksten, og man finder nogle ord i teksten, som man måske kender. Man finder nogle bogstaver, som barnet kender, for eksempel de bogstaver, der er i barnets navn. Man snakker om de bogstaver, man snakker om, hvad siger den her bogstav egentlig. Og på den måde så begynder man at snakke om teksten, så det ikke kun er det med at læse, men at det også bliver et snak om, hvad står der egentlig i den her tekst, og hvad er det for nogle billeder, der er, og hvordan passer det sammen. Når de så er i gang med at læse, så skal man hjælpe dem, man kan sige, man coacher dem, man guider dem. Det vil sige, at de ord, som de har svært ved at læse, der hjælper man. Man kan for eksempel sige, jamen, hvad starter ordet med? Lige sige det første bogstav, eller stave ordet. Hvis de afkoder, hvis de læser forkert, så går man tilbage til ordet og prøver at pege på det igen og sige, prøv lige igen den der, hvad er det lige, og prøv at stave det. Så på den måde, så hjælper man barnet, men vigtigt er det, at det er på det niveau, som barnet er. En anden ting, man kan gøre, det er, at man kan snakke med barnet om teksten, altså hvad handler teksten om. Når man er færdig med at læse, kan man snakke om, hvad handlede det om, hvad var det, der skete her. Man kan også prøve at se, om man kan stille nogle spørgsmål til teksten, noget der måske ikke står i teksten. For eksempel hvis der står, der er en sort sky på himlen, så kan man spørge, hvorfor noget vejr tror det egentlig det er i dag. Så på den måde kan man få en snak med sine børn, og man kan gøre det til en hyggelig stund, og det skal det jo rigtig gerne være, når man læser med sine børn. Og det har meget stor betydning for deres udvikling i det at kunne læse og skrive senere hen.